resultat? Ja, altså når man tænker på, hvor mange chancer der var i kampen, så var det nok rimelig retvisende. Det var ikke fordi, der blev spillet så flot fodbold, og det var en svær bane, så det var ikke de store chancer. Men altså, jeg synes da godt, at vi kunne have løbet med den, men det var ikke helt unfair. Fuldstændig vanvittigt. Det var rigtig sjovt, og man kunne også godt mærke, at der var mange mennesker. Det er der ikke nogen tvivl om. Jeg tror, der er på et tidspunkt, hvor Iben han råber til mig, om han skal råbe højere, og jeg har slet ikke hørt ham råbe, så der var der lidt forskel. Det var der helt klart, og det var dejligt at se så mange fra NFC gider at tage turen derop. Det var fedt. Ja, selvfølgelig. Nu har vi bevist, at vi kan slå dem, så skal vi bare gøre det en gang til, så er vi færdige med dem, og så er det videre til næste. Det er altid dejligt at have haft den seneste kamp som en sejr mod dem, man spiller mod. Men altså selvfølgelig betyder det jo ikke, at man hverken har vundet noget eller tabt noget, når man skal møde dem næste gang. Så vi skal bare ned og give den gas, så skal vi nok smaske dem der. Ja, vi skal være kyniske. Altså, det bliver sådan noget meget kliché noget, fordi at, banen er jo svær, og det er ikke sikkert, at der kommer så mange chancer igen. Det bliver nok hårde fighter og så videre, men jeg tror da på, at vi kan lave lidt lækkerier, og så få scoret et par mål dernede, og så sende Hobro tilbage til Nordjylland med et nederlag.